Har du nogensinde været i cirkus og bemærket, at de store, stærke elefanter er bundet til en træpind, men kun med et tyndt reb? Og de små babyelefanter har en stor tyk kæde rundt om deres ben og er bundet til et metalspyd, der går dybt ned i jorden. Det er fordi babyelefanterne er nødt til at være bundet fra de er små, ellers vil de løbe væk. Hvis spydet er langt nok ned i jorden og kæden er stærk nok, så vil babyelefanten ikke kunne rokke den. Omsider en dag vil babyelefanten holde oppe med at trække og aldrig mere prøve at komme fri igen. Nu er der nogen, der skifter metalspydet ud med en træpind, fordi de ved, at elefanten er overbevist til at tro, at den ikke kan komme væk. Ved at skabe vores egne begrænsninger med vores overbevisningssystem, så vil vi gøre de samme ting. Vi bliver begrænset ikke af realiteterne, men den virkelighed, som vi tror, den er. En gang havde jeg en kat, der havde den overbevisning, at den ikke kunne springe op på høje steder. Så ville den end ikke prøve. Som han blev ældre, blev han senil og glemte simpelthen, at han ikke kunne springe. En dag jeg kom hjem, sad katten på den højeste hylde på bogreolen. Han havde væltet alle bøgerne og nogle kunstværker. Ser du, i kattens senilitet havde han glemt, hvad han ikke kunne gøre. Så hvad ville der ske, hvis vi blev senile på en positiv måde? Vi ville helt sikkert glemme ting, vi ikke kunne gøre, og bare gøre dem. Forstå, at hvis dit liv ikke virker på den måde, du ønsker, så er det fordi, du har accepteret falske overbevisninger, der holder dig tilbage fra at være alt det, du kan være. Uheldigvis føler majoriteten af alle mennesker på denne planet sig fastlåst. Når vi ser verden, al den lidelse, elendighed og forarmelse, når vi ser så mange mennesker med gode intentioner uden noget, så ser verden vanvittig ud. Vi ser mennesker, der giver op og tror, de er nødt til at tage noget fra andre for at kunne få alting selv. Det er sjældent, at vi kigger indad for at finde svar i denne forvirring. Sjældent ser individet virkelig, hvilke regler der er i livet. Så det, der sker, er, at vi i vores uvidenhed omkring os selv, vores liv, så hostler vi og kæmper og strækker vi os for at få det, som vi ønsker. Og det ender med, at det alligevel ikke virker. Ser du, livet er et spil. Nogle mennesker spiller spillet og kæmper. Nogle mennesker spiller spillet om sygdom. Nogle mennesker spiller spillet om fattigdom. Og nogle mennesker spiller spillet om at have ret hver gang. Nogle mennesker spiller spillet om at komme for sent. Men nogle mennesker spiller spillet om glæde, overflod og godt helbred. Det hjælper bare at forstå, at hver individ spiller et spil, som han eller hun selv har sat op. Og der er ikke noget spil, der er bedre end andre spil. Hvis spillet ikke gav os et eller andet udbytte, så vil vi holde op med at spille. Se på dit eget liv. Prøv at se på den hemmelige tilfredsstillelse, du får ud af ikke at være i fuld kontrol med hele dit liv. Hvilke typer af hemmelig tilfredsstillelse kunne der muligvis være ved at føle sig som offer? Hvordan kan nogen nyde at føle sig svag, eller fattig, eller utilstrækkelig? Svaret ligger i udbyttet, eller værdien. Hvis du spiller det svage spil, så vil andre mennesker være nødt til at elske dig, og tage sig af dig og beskytte dig. Det er den ultimative måde at få opmærksomhed på. Hvis du spiller spillet om at være ubeslutsom hele tiden, og lader andre om at bestemme for dig, så er du beskyttet imod skyld, hvis du laver en fejltagelse. Med andre ord, hvis du holder begge hænder bundet bag dig, så kan du forvente, at der er nogen, der tager sig af dig. Ved at spille denne hjælpeløse rutine, så kontrollerer du faktisk andre. Den magt fra magtesløse mennesker er bemærkelsesværdig. De er gode til at få andre til at spille den rolle, som de har skrevet til dem. Se på værdien, du får ud af at gøre dette. Et eksempel er at være syg. Se på værdien af at du er syg. Du siger, det er ufølsomt og ondt. Du ved ikke, hvad jeg har gået igennem. Nej, det er ikke ondt. Det er mere ondt at benægte det.
Det du i virkeligheden siger er, at din sygdom har mere magt end dig til at bestemme din fremtid. Spørgsmålet er her, hvem har givet sygdommen sådan en magt? Hvis du oplever sygdom, så tag et kig på dette. Lav ikke nogen bedømmelse af dig selv. Bare lad det fortælle dig noget. Vid at lige meget, hvad det gør ved din krop, så er det i dit sind. Sygdom er kroppens reaktion på dit sind. Siden din krop er en feedback-mekanisme af dit sind, så vil den altid lade dig vide, hvad der sker i din bevidsthed og hvad du føler. Lad din krop være din lærer. Det er interessant, at vores samfund er det okay at bruge 300.000 kroner på et hjerteanfald, men hvad ville mennesker sige, hvis vi brugte de samme penge på noget sjovt? De ville synes, at det var tosset, og de ville helt sikkert irettesætte dig. Det synes, at vi har vores prioriteter rodet sammen. Måske, hvis vi brugte 300.000 kroner på sjov, så havde vi måske ikke så mange hjerteanfald. Tænk over det. Det at have det behagelige er unormalt, men smerte er normalt. Hvorfor venter vi på at blive sunde og på at blive glade, være i live, være velstående, starte på en ny forretning, på at forelske os, på at kommunikere, på at ordne de forhold, vi er i? At vente er en fælde. Vi venter på, at rentebyrden går ned, at økonomien bliver bedre, at en person skal ændre sin mening, på at ferien skal være over, og for at starte på en diæt. Men der vil altid være en grund til at vente. Jeg kendte en smuk, intelligent ung kvinde, der havde alting at leve for, og alligevel prøvede hun at begå selvmord flere gange med alkohol og piller. Ved du hvorfor? Hun følte altid, at der manglede noget i hendes liv. Hun vidste ikke, at hun kunne skabe hendes eget liv på den måde, hun ønskede. I stedet ventede hun på, at nogen skulle bringe lykken til hende. Men den person kom aldrig. Dette ønske om, at andre mennesker skal sørge for vores lykke, eller at vi kan sørge for andre menneskers lykke, er bare en endeløs række af sociale tiltag fra organisationer, der arbejder for en bedre verden. Vores største illusion er, at vi tror, at vi kan bygge et samfund, der fungerer på et højere psykologisk og spirituelt niveau, end vores nuværende niveau af bevidsthed. Mange mennesker prøver at få os til at arbejde på et bedre samfund eller en bedre verden. Det er en stor fejl. Siden I ikke kan skabe noget, der er højere end vores nuværende niveau af bevidsthed, så vil samfundet som helhed ikke blive meget bedre. Samfundets sociale systemer til forandring lægger kun flere byrder oven på gamle byrder. Vores overvældede sind har ingen idé om, hvad vi skal gøre med det her sociale system, der er pålagt os. Men i vores desperation for at få tingene til at blive bedre, bliver vi tvunget til at få noget fornuftigt ud af nonsens. Problemet er her, at vi prøver at gøre tingene rigtigt i en verden af forkert, udefra ind. Vi prøver at reformere den udvendige verden ved at tvinge ydre omstændigheder til at ændre sig. Uheldigvis er denne udvendige fremgangsmåde dømt til at mislykkes, fordi vi har med effekten at gøre i stedet for årsagen. Vi er nødt til at minde os selv om, at alle her på planeten, at vi kan og må ændre verden indefra og ud. Vi har overvældende bevis for, at udefra ind ikke virker. Langtidsløsningen på fattigdom, mangel og begrænsning ligger i vores evne til at forvandle vores indre potentiale til resultater. Den eneste måde, vi i sandhed kan hele verden på, er ved først at helbrede os selv. Dette er ikke et nyt budskab, men jeg tror, vi skal minde os selv om, hvem vi er og hvad vi kan. Vi er nødt til at tage ansvaret for alt det, der sker med os. Gennem loven om tiltrækning tiltrækker vi enten bevidst eller ubevidst alt det, der sker med os. Hvad enten det er noget eller nogen gør for os, så har vi selv deltaget i det og er på en eller anden niveau ansvarlige. Essensen af det hele
er, at der ikke er nogen ofre, kun frivillige. Det er en hård pille at sluge, men medmindre vi accepterer dette, så kan vi ikke ændre tingene til det bedre. Vi er blevet en kultur af beklagere, og alligevel, hvis dit armbåndsur viser den forkerte tid, hvad vil du så gøre ved det? Vil du bede din nabo om at sætte hans ur efter dit, eller vil du stille dit ur? Uheldigvis, så laver vi ikke den samme korrektion, når det gælder vores liv, når det ikke går i den retning, vi vil. I stedet insisterer vi på, at virkeligheden skal bekræfte vores illusion. Din ubegrænsede kraft ligger i din evne til at kontrollere dine tanker. Et forvirret sind arbejder i retning af sygdom, fattigdom, mangel og begrænsning, i stedet for i retning af overflod, godt helbred og succes. Hvis vi ikke skaber vores liv på den måde, vi ønsker, det skal være, så skaber vi fra vores underbevidsthed. Men siden nu livet er bevidsthed, så er den vigtigste opgave, vi har, er at udvikle det højeste mulige niveau af bevidsthed. Vi kan gøre dette ved at se på de omstændigheder af vores liv og udfordre vores begrænsninger, også selvom vores ego er truet. Hvornår vi end ønsker noget i vores liv, så skal vi slippe alt det, der er imellem os og det, som vi ønsker. I dit hjerte ved du helt præcis, hvad du ønsker dig. Du vil lytte til din intuition, hvis du vil lytte til din intuition, så vil den fortælle dig det. Dit sind vil snyde dig, men din intuition vil aldrig gøre det. Din intuition er din forbindelse med den ultimative kraft. Lær at stole på den. Mennesker kan kontrollere dig gennem dit sind, men de kan aldrig kontrollere dig gennem din intuition. Vi forestiller os, at vi mister noget ved at følge vores intuition. Men har du nogensinde taget et kig på, hvad du har tabt ved ikke at følge din intuition? Hvad end din intuition fortæller dig, så er det det, du har brug for at høre. Efterhånden som du lærer at stole mere på den, så vil den afsløre dig det, som du har brug for i alle situationer. Dit liv er vigtigt. Det er vigtigt for dig, og det er vigtigt for resten af menneskene på denne planet. Jeg tror, at alle mennesker på denne planet er kommet her med en mission. Hvis du vil lytte til din intuition, så vil dit formål eller din mission i livet blive afsløret for dig.